Give me level with the jump. Peek. Do it. Oh, han står der. Han skal lige fatte og stå stille. Åh, nu gik han ind, nu kan jeg ikke se ham. Kom ud igen. Jeg ser ham. Åh, han laver sådan nogle nederen peaks. Come on. Har du ondt i hovedet endnu? Jeg har faktisk ondt. Jeg ramte ham! Jeg ramte ham! Du ramte igennem den der. Ja, jeg gjorde. Jeg har 30 sekunder ude. Så skal vi lige vinde. Yes! Fuck, det var godt.